Forestil jer en medarbejderdag, hvor dem, der kommer og taler, har flere hundrede års erfaring inden for jeres felt. Eller sagt på en anden måde, forestil jer en medarbejderdag, hvor I taler med hinanden. Jeg tror, at vi havde talt rigtig meget om, at vi har rigtig mange kompetencer i alle de institutioner, vi er sammen. Så hvis vi kunne dele de kompetencer med hinanden, så ville det give noget tværfaglighed, som vi gerne vil have. Her er for eksempel 150 medarbejdere med gennemsnitlig 5-6 års erfaring. Det er altså tilsammen mere relevant viden og input, end nogen oplægsholder udefra kan give. Jeg tror godt, at man kan være lidt mæt af, at hver gang man skal ud, så skal man høre noget. Og det er jo super rart, og så går man jo hjem og er inspireret af det og tager det til sig, som man synes, man kan bruge. Men jeg tror også, at man har brug for, sådan, altså, det er forfriskende at gøre noget andet, end det, man er vant til. Og det sætter noget andet i gang. Ja, og så tror jeg, at den følelse af at få styrket fællesskabet, det tror jeg, at arbejdspladser er rigtig. Altså, det er i hvert fald noget af det, som jeg synes har været rigtig rart. Det var det, jeg synes, vi fik på den dag. Når medarbejdere på kryds og tværs taler sammen, opstår der relationer, idéer, løsninger og nye muligheder. Jeg tror, det gav samtaler på tværs, som rykkede folk. Det er i hvert fald det, som jeg synes, vi har hørt rigtig meget efterfølgende. Det er, at de kender hinanden meget nemmere. Det er meget nemmere lige at gribe telefonen og ringe og få noget i gang, som var det, der var vores ønske. Ja. Her sidder nogle medarbejdere og speeddater. Samtalerne tager afsæt i en menu med forret, hovedret og dessertspørgsmål. Når klokken ringer, flytter alle en plads til højre og sidder foran en ny kollega. Hver halve time markerer et stykke musik, at man gerne må rejse sig og gå hen til en anden samtalebod. Man kunne gå til Dilemmaernes Café her, hvor medarbejderne sidder i grupper af 4-5 personer. Eller i Café Intim, hvor spørgsmålene på menuen er dybe, og hvor man har god tid til at tale, måske med en kollega, man hidtil kun har mødt i forbifarten. Det var jo ikke kaotisk, men alligevel var der jo sådan en del af noget sådan kaotisk ind over det, fordi man anede ikke sådan helt, hvem man havnede med, og man røg ud af de der tryghedszoner, som man altid sådan søger tilbage til, så der var ingen vej udenom at få snakket med en masse forskellige. Og det var meget af det, vi gerne ville. Ja, og det er også det, folk har været rigtig glade for efterfølgende. Næste gang musikken lyder, går man måske hen til prikkehjørnet, hvor man svarer på spørgsmål med prikker, der danner grafiske udtryk af samtlige medarbejderes samlede svar på spørgsmålene. Man kan naturligvis også kombinere samtalens markedsplads med en god oplægsholder eller en underholdende afslutning, der binder det hele sammen på en sjov måde. Hvordan skal vi klare det her, når der ikke er en togholder på sagen? I daglig tale, så hedder det var markedsdagen. Det var super. Kan I huske markedsdagen? Eller? Den hedder markedsdagen, den dag vi lavede. Og den indeholder noget, som kun os, der var der, ved, hvad var. Kontakt os, hvis I har lyst til at prøve en medarbejderdag, hvor dem, der kommer med input, helt bogstaveligt forstår jer bedre end nogen andre.